Goddag, goddag. Så nu har jeg lovet dig ligesom at sige lidt om min tur igennem Costa Rica og Panama. Jeg var også op i Nicaragua, det var her jeg landede, faktisk op i Managua, som ligger heroppe, der, som er hovedstaden deroppe, men der skal du ikke op desværre, og det gør jeg heller ikke så meget, fordi at det er Costa Rica og Panama, som er klart de fedeste lande. Nu ved jeg selvfølgelig, at du kommer derover, men det regner med, at du selvfølgelig flyver også og lander her i San Jose, som er hovedstaden. Øhm, Da jeg kom til Costa Rica, så kom jeg ind over grænsen herop. Der boede jeg i byen, der hedder San Juan del Sur her, en surferby. Meget fed. Men der kom jeg ind over grænsen her og kørte en lang bustur hele vejen ned til byen her, der hedder Monteverde. Og jeg tog til Monteverde, fordi at i Monteverde, det er en by, der ligger oppe i bjergene, inde i en regnskov. Og så kan man lave det, der hedder ziplining. Altså køre på sådan nogle ziplines igennem skoven, hen over bjerge og så videre, så videre. Jeg har meget højdeskræk, men det er en vanvittig fed oplevelse, og det kan jeg varmt anbefale at tage herop. Transporten er meget nem, det er bare at tage en bus, så det er en mulighed. Da jeg var færdig med Monteverde, så tog vi bussen ned ad bjerget igen, kørte herud til det, der hedder Punta Arenas. I Punta Arenas, der kan man tage en færge, som sejlede, man mener den sejlede herom omkring, og så tog vi en bus herfra og kørte ned til Montezuma. Og Montezuma vil jeg gerne til, fordi at det er en meget, meget flot by. Og så har den det der kendetegn med, at det nærmest er Costa Ricas svar på Christiania. Altså at det er en rigtig hasserby. Jeg kom der ikke for at ryge has, men det er sådan bare for at mærke kulturen. Det er et fantastisk sted med en kæmpe stor flot strand, masser af palmer, masser af aber i træerne og pelikaner og delfiner og havskildpadder. Og så er der bare en dejlig afslappet stemning. Så det er en rigtig rar by at tage til, synes jeg. Hvad er der med at sige om den? Nej. Herfra, der vil jeg råde jer til ikke at tage bus tilbage, men der vil jeg råde jer til at booke en speedbåd. Det kan man gøre i byen. Det er mange steder, man gør i byen. Meget nemt at finde. Man kan booke en speedbåd, hvor man sejler op af... skal vi se, om vi finder det over. Det ligger herovre et sted. Det er en meget lille by. Man sejler hen der i speedbåd til Manuel Antonio. I løbet af den her speedbådstur, der var vi så heldige, at vi så havskildpadder og var lige ude og hoppe lidt i vandet med dem. Men så fandt så også ud af, at det er et meget kendt område her for hvidhajer. Så pas lidt på med det. Men det var meget hyggeligt. Så kom vi til Manuel Antonio. Manuel Antonio har et ry for at være the gay capital of Costa Rica. Altså det er et sted, hvor de homoseksuelle kommer og fester sammen. Det synes jeg ikke, man bemærkede særlig meget, men der var ret mange natklubber, og den fedeste af natklubber, var sådan en flyver, der var styrtet ned, sådan en kæmpe flyver. Og så havde de bygget et diskotek inde i den her flyver. Det var meget sjovt. Det fede ved Manuel Antonio, og det man skal opleve med Manuel Antonio, det er Park Nacional Manuel Antonio. Altså en kæmpe stor nationalpark, hvor man får en guide, og så er der ind og se alle mulige dyr, aber, dovendyr, alt. Der er rigtig mange dyr derinde. Også nogle store flotte edderkopper og slanger osv. osv. Men det er et fantastisk sted. Det kan jeg varmt anbefale. Manuel Antonio. Da vi så var færdige med Manuel Antonio, så tog vi en shuttlebus. Shuttlebussen kørte op til San Jose, og så satte vi nogle af der, og så fik vi nogle andre på, og så kørte vi så videre, og vi kørte den vej der, op her, og hen her, og ned. Her var der til Puerto Viejo. Det var en meget lang tur, fordi at i løbet af den tur om natten, der var der, det ville tage 8 timer, men det kom til at tage 16, fordi der var en kæmpe orkan og oversvømmelse i store dele af landet. Så det var meget fornøjeligt. Vi ankom til Puerto Viejo kl. 2 om natten, og fik
et meget sløjt værelse på et meget creepy hostel. Der boede vi lige en nat, og så dagen efter vi vågnede, så fandt vi så et andet sted. Vi fandt et sted i et hostel, som hedder Bagalu, hedder det. Så hvis I når op til Porto Viejo, så skal I bo på Bagalu. I Porto Viejo, der er ret flot. Altså det er også en surferby med flotte strande og sådan noget. Det er også en meget flot by, en meget kulturel by. Det jeg lavede i Montevideo, det var, at jeg gik ind i byen, og lejede jeg en cykel, og så begyndte jeg at cykle ud i omkringliggende skove osv. Fordi at ude for byen, jeg mener det er herovre et eller andet sted, der ligger et Animal Rescue Center, altså et hospital for dyr, som er kommet til skade. Så kan man gå ud for en rundvisning, og det er en rigtig god måde, og hvis man ikke lige er så heldig at se dem i nationalparkerne, så tage det ind og så se, de har rigtig mange dovendyr, og jaguarer, og aber, og slanger, og alt muligt. Så det er også en mulighed. Og så efter det, så tog jeg ind til Panama. En ting, jeg meget gerne ville have oplevet, mens jeg var derovre, og det gør jeg næste gang, det er den her halvø, der ligger hernede. Fordi den har også, det er jo en kæmpe stor nationalpark, den har noget dyreliv, som kun lever her. Så vi skal hernede omkring, jamen så ned og kigge på noget nationalpark hernede. Det skulle være helt vildt fantastisk. Hvad jeg også har hørt godt om er Tortuga Island ligger oppe, Tortuguero. Det er dog også et sted, hvor man skal være lidt påpasselig, fordi det er gerne her, hvor de kommer sejlende ind med kokainen for de nedadgående, altså Colombia og så videre, så det er også et meget kriminelt område, hele den her kyst her nærmest. Også Porto Viejo, så lad mig gå ud om aftenen. Godt råd. Når man så tager fra Porto Viejo, de Talamanca, så tager man ind herover her. Det er grænsen til Panama. Det er en mærkelig overgang, man har der. Det ligner nærmest en krigszone, man går igennem, men det tager lidt tid, og så sørg for at styre på jeres pas, fordi de går meget op i det. Man tager en bus, man booker en bus her på hostel. Alt kan lade sig gøre på hostel, så bare brug dem så godt I kan. Booker en shuttle, kører ned. På den anden side er der en anden shuttle, der venter. Så hopper man på den, og så kører vi til Bocas del Toro. Et meget kendt område, som er kendt for de her øer. Bastamenta, Salt Creek, Popa og Bocas hovedøen her. Og det er et fantastisk sted. Altså vi kommer ind her, og så sejler vi ud i båd, og så sejler ud til øen. Den store by, der ligger her. Og der er alle mulige forskellige former for liv. Altså der ligger en, der hedder Red Frog Beach, som ligger... Hvor fanden er det den? Der ligger i hvert fald Red Frog Beach, jeg mener det er den her over, hvor der lever nogle frøer, som kun lever der. Nogle røde frøer selvfølgelig, Red Frog. Men det er også et sted, man skal... Ja, det er kun frøer, man kan se. Herover er der også Bastamentos, så tog vi over for at bo først. Men der er ikke særlig meget, der foregår ikke særlig meget. Så vi tog dagen efter ind til hovedbyen igen, og fandt et rigtig godt hostel derinde, fordi det er herinde, der sker en masse. Så blev i hovedbyen. Tag nogle små ture rundt, sejle rundt her i øområdet her. Der er delfiner og alt muligt i vandet, så der er noget at kigge på. Bocas, I kan nok godt bruge 3 dage, vil jeg tro. Leg eventuelt en cykel, og det gjorde jeg, cyklede op her, og op til den her del heroppe, som er en fantastisk strand. Fantastisk strand. Så Bocas, det er et sted, man tager til, hvis man er i Panama. Fra Bocas, da jeg var færdig der, tog jeg en bus. Man kan tage sådan nogle nærmest Greyhound. Det hedder bare noget andet derovre, hvad det hedder. Det er sgu så længe siden. Men den tog jeg hele vejen ned her. Og hele vejen. Hele vejen til Panama City. En lang tur. Jeg var køresyg i 8 timer eller sådan noget der, så det var forfærdeligt, men jeg kom frem. Panama City.
forvirrende by. Man må sige. Der er selvfølgelig Panama-kanalen, som I meget gerne skal opleve. Lidt af det ligger et museum lige her ved broen. Man kan kigge lidt på, men ellers bare stå og observere skibene, der kommer igennem. Det er ret fantastisk. Panama City er delt op i 2 dele. Der er en gammel bydel, og der er en ny bydel. Og jeg vil kraftigt råde jer til, at når I kommer til Panama City, få fat i en taxa, og så sig, at I skal til det hostel, der hedder Lunas Castle. Lunas Castle. Jeg kan også skrive det her. Lunas Castle. Det hedder hostel i... Ja, det står også der, ikke? Så bo der. Kæmpe stor hostel, som kan hjælpe jer med alt, I har overhovedet har lyst til. Brug dagene på, hvis I er der nogle dage på Panama City på, at gå ud og udforske byen og sådan noget der. Den gamle bydel er rigtig, rigtig flot og sådan noget. Den nye bydel, det kan jeg også se et billede hernede, er nærmest sådan en New York skyline, hvor halvdelen af huset ikke bliver brugt. Det er bare fordi, det ser fedt ud for alle skibene. Så det er en lidt mærkelig by. Der ligger et kæmpe fiskemarked nede ved havnen. Man kan gå ned og få noget ceviche, eller bare kigge på, hvordan det sådan fiskemarked fungerer. Det er ret fantastisk faktisk. Men så meget er der heller ikke lave i Panama City, syntes jeg. Jeg var der i 2 dage. På Lunas Castle fik jeg tilbuddet, og de rigtig stadig har jeg undersøgt, at man kan få nogle ture fra Lunas Castle. Bliver hentet af et firma, som samarbejder med nogen, der hedder Cunayala-indianere. De her Cunayala-indianere, de bor op i det, der hedder San Blas. San Blas. Nå, det her. San Blas. Nej. Men der kan man sådan booke ture på hostel, hvor det bliver hentet af det her firma, som også selv er Cunayala-indianere, men de er så ikke klædt som indianere, så jeg tror ikke, du skal ikke forvente fjer og det hele på. Men book en tur med dem, og så tager du op til Cunayala i San Blas. Ja, det er her. Det er jeg ret sikker på. Men det der er ved de her indianere, det er, at de ejer et kæmpe øområde. Kæmpe stort øområde. De har selvfølgelig deres community. Nej, det er det over. De har deres community, sådan en indianerby, som ligger inde ved fastlandet. Men udenfor, der har de en masse øer, som familier ejer. Og man kan så booke på hostelet i Panama City, kan man booke, hvilken familie man gerne vil bo hos. Og nogle af stederne er selvfølgelig meget dyrere end andre. Det kan man på, hvor man, eller hvem man vil bo med, og hvordan øen er. For der er nogle af øerne, hvor der kun er en hytte, hvor du bor alene sammen med familien, indianerfamilien. Og nogle øer, hvor du bor sammen med familien, og så er der 10 huse eller sådan noget, så er der lige pludselig mange mennesker. Så det koster lidt for at være lidt isoleret. Jeg tror med. Det koster lidt at være for sig selv. Det koster lidt, at man skal være alene, og det synes jeg var ret fedt. Så jeg bookede, at jeg skulle bo hos en familie, som bor på øen. Nu skal jeg se, om jeg kan spille ordentligt. Sådan der. Det mener jeg, at den hedder det der, men jeg ved ikke, om det er stavet til den. Den hedder Nubisidup. Det er nok en af de dyreste øer, man kan bo på, men det er også det værd. Du bor sammen med en familie. De har 3 sønner og en mor og en far. Og det man laver, det er simpelthen bare, at man slapper af. Jeg har et billede af det. Rup. Det er min baggrund her, ikke? Det er mig på Nubisidup. Øen her er 100 x 100 meter med ens hytte. Hytten ligger herovre bagved mig. Og så er det bare det vand her, hvor du ligger i hele dagen nede i vandet her og slapper af, og der er hængekøjer. Og så kommer familien gående med mad, morgenmad, frokost og aftensmad til dig. Og det du spiser, det er det, som faren fanger ud i havet. Det vil sige, det er sværfisk, det er hummer, det er rejer, det er rigtig lækker mad. Så book en tur herop. Fantastisk. Det er de steder, jeg har været i Costa Rica og Panama. Jeg kan kraftigt anbefale at tage op til Cunayala. Det er i hvert fald det fedeste, jeg har prøvet overhovedet, men det hele er ret fedt, og det er nogle fantastiske lande, så nyd det.